kursus. Yes. Han fik altså også placeret sig selv i den fine Cadillac, hvor studiet blev affyret. Han omtaler også det våben, der blev brugt i sagen. Og han omtaler også, at motivet for drabet er en konflikt, der var mellem Tupac og Davis' nevø. Han nægter sig skyldig, men noget af det, som også gør den her sag så spektakulær, det er, at det viser sig faktisk, at Davis har givet nogenlunde den samme forklaring til myndighederne allerede tilbage i 2008. Men dengang, der blev han lovet immunitet, og at den forklaring, den var opsagt til fortrolighed. Når der så alligevel skal være en straffesag, der går i gang nu, så er det fordi, at man mener, at der har ligget til, at fordi at Davis selv har været ude til selvbiografi og en lang række interview og aftale, så gælder det med fortrolighed, han fik tilbage i 2008, ikke længere. Han er ikke tiltalt for at have begået selve drabet, han er tiltalt for at have planlagt drabet og for at have skaffet våben. Super dygtig. I dag der starter EM i atletik, og det er med rigtig. Yes. Vi er i gang med tilbage live med seneste nyt. Og der er nyt i sagen om skyderiet. Den tredje og sidste formodede gerningsmand fra skudepisoden i går er nu anholdt. God til det. Skyderiet skete i går eftermiddag i et boligområde i Holbæk. 3 personer blev ramt af skud, imens alle uden for livsfare. Efter skudepisoden der blev 2 personer anholdt, men nu er den tredje og sidste mistænkte også anholdt. Der taler om en 35-årig mand, oplyser politiet. Wow, god til det. Yay, sådan. Dygtig. Okay. Og hvad er hans rolle i sagen? Ja, det er jo så det, vi selvfølgelig skal til at efterforske videre i ugen. Det er en mindre rolle, men stadigvæk en betydelig rolle. Så han vil jo også forsøge for ham fremstille grundforhør sammen med de andre her kl. 13.30. Og han siger, den bil, hvor du oplever skud fra. Det er i hvert fald en af hypoteserne. Og hvad med de andre? Yay, god til det. Det jeg synes er, Sådan. at de er anholdt, og de bliver Dygtig. og især en af dem har en betydelig rolle i det her. Se. Og hvad er det så fortsat, I mangler svar på? Se. Ja, vi mangler stadig også et motiv, for eksempel. Vi er kommet rigtig langt, vi er kommet rigtig godt fra start i efterforskningen, men der er stadigvæk mange, der er stadigvæk nogle løse ender, og det kører stadigvæk på fuld, selvom vi har fat i de 3, så det er ingen, der er stået bag det her uddrama nok i dag. Ja, det er lidt svært lige nu at få helt klarlagt, men det er i hvert fald en form for noget uenighed i noget kriminelt miljø omkring nogle boligkvarterer i Holbæk. Det er det, vi kan sige. Ja. Hvad handler opgøret så om? Er det de grupperinger, der vi også har hørt om, der er i Holbæk? Yes. Nej, det er alt for tidligt at sige noget om det. Altså det vi kan konstatere, indtil videre, de ting vi har fået, det er, at der er en eller anden form for noget uenighed. Hvor var du god til det. Yay. Det var godt. Dygtig lille hund. Og med det, så har jeg hvad er så status på efterforskningen? Dygtig. Status på efterforskningen er, at vi jo faktisk er rigtig godt med. Sådan. De folk, der har stået bag, men der er stadig rigtig meget materiale, der er rigtig meget videoovervågning, og der er også rigtig mange vidnavne, vi har fået rigtig god hjælp fra Okay. folk, vi selvfølgelig skal have Yes. Er der andre, I har i søgelys? Nu er der så de 3, som I har nævnt. Er der andre? ikke lige for nuværende, men jeg kan bestemt ikke afvise, at der kommer andre. Kan du konkretisere lige, hvad det er så sigtelsen går på i forhold til de 2, som du skal fremstilles i grundloven? Yes. Altså, jeg kan i hvert fald Super. det er forsøg på manddrab, og den anden er medvirkning til forsøg på manddrab. Sådan. Prøv at forklare lidt mere, hvad det er, der er sket på den her bil. Altså, Se her. jeg hørte jeres ord for det før, så du prøv at forklare konkret, sådan, hvad er det, der er sket? Jamen, det er den bil, de ankommer i simpelthen. Så der er jo et eller andet omkring Yes, sådan. Super flot. Den kører også på stedet efter. Super flot. Så den har jo selvfølgelig en rolle i det. Slut.